30'erne kommer lyden til Danmark. Ikke kun på biograflæret. Her danser og synger og spiller stjernerne sig gennem den ene lette folkekomedie efter den anden. Lyden kommer også helt ind i vores egne stuer. Til mundre toner drømmer vi danskere om uskyld og tabte tider. I nogle år, der er alt andet end uskyldige. I biograferne, på revyerne og foran det nye massemedie radioen hygger vi os væk fra krise og krig. Mine damer og herrer, i aftens program skal de blandt andet møde Margrethe Viby, hele Danmarks kæledægge. Heldet var med mig, tiden var med mig, stederne, alt det, der skal til for, at det kører, som det skal. Gunnar Nu Hansen og 100 danske stemme. Man skal have hjertet med. Har man ikke hjertet med, skal man lade være at arbejde med noget, der hedder radio og fjernsyn. Og Osvald Helmuth, den lille mands vise sanger. Man skal give alt det, man kan for publikum. Jeg skal have den ære at præsentere for dem den talende film. Ja, den talende film. Læg mærke til det. Lyt, hør en gang og se. Og de vil lægge mærke til, hvorledes lys og billeder følges ad, hvor nøjagtigt at ordene følger mundens bevægelser. Det vækker opsigt i hele verden, da danskerne Petersen og Poulsen præsenterer en række små, korte tonefilm. De to har opfundet en optisk lydteknik, der demonstreres i Palastteatret i København allerede i 1923. Den danske opfindelse er med til at indlede en helt ny filmæra, tonefilmen. Gylden sol kunne passende være overskriften på historien om dansk film i 30'erne. I biografens mørke skinner solen. Lille ven, hjælp mig nu. Jeg er selvfølgelig til tjeneste du. I 1929 debuterer en ung køn pige som filmskuespillerinde. Margrethe Viby har rollen som forsøgsperson for tidens store radiogymnastiklærer, kaptajn Jespersen. Større grundighed og overfører sig denne arbejdstaktik i dagens arbejde. Lyt! Det var vældig hårdt. Hårdt, men sikkert været udmærket. Og det var første gang, de satte deres fødder i et filmstudie. Ja, det var faktisk første gang, jeg stod foran et kamera. Men absolut ikke sidste gang. Margrethe Viby er mere end nogen anden lig med dansk spillefilm i 30'erne. Der kom en hel stribe af dem. Du var med fra de allerførste. Jeg ved ikke, hvor meget jeg tog fat, men altså, heldet var med mig. Tiden var med mig. Stederne, alt det, der skal til for, at det kører, som det skal. Jeg var heldig. Det er ikke kun held langt fra, som placerer Margrethe Viby på en suveræn førsteplads i danskernes hjerter. Hele Danmarks kæledægge er ekstremt flittig og bobler af energi. Hun har stadig arbejdet sig op fra bunden. Margrethe Viby er datter af en dameglad og fordrukken far, som er politibetjent. Han dør, da Margrethe er 16 år gammel. Året efter dør hendes elskede mor. De hårde slag ruster hende med en jernvilje, der hjælper hende til at realisere sine drømme. Viby træder sine barnesko rundt om på dansescenerne og de små provinsteatre, og får i 1928 sit københavner gennembrud på de store revyer, Casino og Scala. Margrethe Vibys personlighed og talenter er som skræddersyet til tiden. Il est fidèle, pas comme si comme ça, n'est-ce pas?
Nu, vi så os første gang. Han sagde mig, tout simplement, vous êtes la plus belle môme de Cannes. Je suis le roi Christian. Mais j'ai dit, mon Dieu, voiture d'ici. Moi, je suis un maître fille. Mais j'ai gueule pour la patrie. Tout ce que vous voulez. Viby er naboens kønne datter, der synger og danser så livligt. En rigtig pep-pige, en vipti-vupti-optimist, der afspejler danskernes drømme. Hun er smilets repræsentant i en mørk tid. I starten af 30'erne er Danmark et land i krise. Verdensøkonomien er i ruiner. Det smitter af på det danske landbrug. Ved det første hanegal, så begynder der en skval for en landmand. Der er ikke særlig rart ude på landet. Kornfabrikker og dampmøller lukker på stribe. Mange landmænd tvinges ind til byerne på grund af tvangsauktioner. Men nonne har jeg da lov at have. Dem kan du aldrig, nej aldrig have. I byerne går det dog ikke meget bedre. Der er lange køer foran socialkontorer, folkekøkkener og varmestuer. Og biografer. En biografbillet koster en krone. Det er en stor udgift for en arbejdsløs eller ufaglært. Alligevel flygter vi i biograferne. Måske fordi man for den ene krone er garanteret et par timers drømmeri og godt humør. Store, flotte amerikanske film oversvømmer de danske biografer. Det er dyrt at lave tonespillefilm, og den danske filmbranche får ingen støtte fra det offentlige. Hvis en dansk film skal konkurrere med Hollywood og give overskud, så skal der sælges mindst 600.000 biografbilletter ud af en befolkning på 3,8 millioner. Derfor satses der på det sikre. Komponist Josias Jansø, Hans V. Petersen. Aurora, korpipet af Hamburg-teateret, Margrethe Viby. Hør, herr Winnefeldt, må jeg ikke danse min nyeste komposition for den? Jo, det er gudimod. Vi kan danse sammen. Jeg skal. Må jeg ikke danse for hende? Ja, kører. Ja, tusind tak, så gør vi det. Ja, bedien tager plads i første paketten, mange. Ja, der er det. Ja, opskriften er enkel. En kvik handling med happy ending. Selvfølgelig masser af dansk hygge og humør. Og så det dansende og syngende makkerpar Margrethe Viby og Hans V. Petersen. De to er næsten tro kopier af amerikanerne Fred Astaire og Ginger Rogers. Jeg gik jo dengang og så alle disse film med Fred Astaire og Ginger Rogers. Og der var der ikke noget så dejligt som at se til sådan to mennesker, der kunne lide at arbejde sammen. Og vi kunne lide at arbejde sammen. Hans var mægtig sød og hyggelig at arbejde med. Det var han. Og han var han. Meget charmerende. Han vidste også godt. Hans V. Petersen er Vibys mandlige sidestykke. Allerede i 20'erne kan man se ham føre sig frem på filmen som den gemytlige gavtyv. Ligesom Viby er han ikke ligefrem sexet. Slet ikke den hjerteknuser-type, som før har været det mandlige filmstjerne i dag. Alligevel bliver han Danmarks højst betalte skuespiller. De kriseramte danskere sætter sprælskhed højere end mystik. Og så er der noget opnåeligt og ukrukket over hans V, som passer så godt til Margrethe. Og de var populære begge to dengang. Ja, bevares. Ja, for sådan folk elsker jo Margrethe, og jeg fulgte jo med. Fulgte med på den måde, at de faktisk var par en lang periode, må man sige. Ja, vi var par år, og vi var altså en meget populær par. Vi klædte hinanden. Det gjorde det. Jeg klædte hende. Det er jo det, det kommer an på. Hans V. og Margrethe medvirker kun sammen i et par spillefilm. Deres makkerskab udfolder sig hovedsageligt på revyscenerne. Her blomstrer deres komiske talent, musikalitet og timing.
PH, du ved nok ham med Jeppe. Alsidig er i sin rubrik. I livets værte er der næppe den ting, der undgår hans kritik. Ved diskussion i en forening om pornografisk litteratur har han sit rent private mening, som er den eneste, der dur. Han har hjemme i drømmeland. Drømmeland. Det tror han. Den PH, Marguerite og Hans V. langer ud efter, er Poul Henningsen. Det kan godt være, at han er i drømmeland, men det er langt større drømme, han har, end de gængse vise forfattere i tiden. Også han gør sig i revygenren, men han serverer bestemt ikke sød step, a la Astaire og Rogers. PH skriver en lang række poetiske og underfundige revytekster, og det er Liva Vel, der bedst forløser dem. Liva er ligesom Viby udklækket fra Skala i 20'erne. Hun er tidens store revydronning og en genial PH-fortolker. De sidste lette piger, de første nette piger, trætte piger, tør og kysse hele fra mig. Byens kong følger gang, den københavnske klang, lyt en gang, tør og kysse hele fra mig. Livas gnistrende vise talent og slagkraftige udstråling bliver udnyttet af mange andre end PH. Hun har svært ved at sige nej, og optræder for eksempel i en række mere eller mindre tyndbenede filmroller. De siger, de danske film ser så dårlige. Jamen, hvad står de jo ved, hvor kendte være så dårlige? Ja, for det må de jo være, for det siger bladene, og de er jo så gode. I vores lille palæ i Haag. I dette klip optræder tidens to største stjerner en sjælden gang sammen. Det er tydeligt at se, hvor fascineret Marguerite Viby er af den ældre Liva V. Han er dansk, han er ganske sjov. Den lille skælm, unge Laurits, disse wunderschöne lav. Bum, bum. Men hun havde noget, der... hun havde en intensitet, når hun sang. Selv de mest banale ting, synes jeg. Jeg stod jo og lurede hende af. Det gør man jo, når man er ung og ser nogen, man måske kommer til ubevidst at kopiere. Det ved man jo heller ikke. Men hun havde sådan nogle, sjove bevægelser. Hun havde sådan nogle, der var noget sådan vanvittigt, ja, uforklarligt ved hende, synes jeg altså. I dit korte liv er hver time dyr, hver sekund et dyr. Liva lever livet hårdt, og berømmelsen har mange omkostninger. Både Liva Vel og Marguerite Viby er udsat for en ekstrem persondyrkelse. I 30'erne vil vi på fornavn med vores idoler. Vi vil med til deres bryllup, ind i deres hjem, have dem tæt på. Billedbladet udkommer første gang i 1938. Den første forside er prydet af landets nye prinsesse, og det viser sig hurtigt, at der er godt salg i både de rigtige kongelige. Og i de filmstjerner, som næsten har fået royal status i 30'erne, der opstår en hel berømmelsesindustri. Her er det forbudt at vise bagsiden af medaljen. Vi hører for eksempel ikke, hvor svært det er at forene stjernerollen med moderrollen. Billedbladene er med til at fastholde de drømmebilleder, som sælger billetter. Berømmelsen virker tit som en spændetrøje, der bliver drevet rovdrift på stjernerne. Den opvagte jomfru Marguerite Viby gav bolden op og gjorde det yndigt og bedårende. Marguerite er super professionel, og det er svært at få hende til at indrømme, at hun gerne vil ud af sin rolle. Og så er kampen i fuld gang. Men nu må de ikke løbe fra mig, for det, jeg vil have dem til at sige noget om, det er, om de ikke følte dem låst fast i det, hele tiden at skulle være den glade pige. Jo. Nej, jeg har ikke følt mig, på et vist tidspunkt har jeg nogensinde følt mig låst, synes jeg. Men har jeg da ikke gjort det, så vidt jeg husker, at jeg ligesom gerne ville lidt videre i noget andet, altså spille noget, hvor man ikke... skulle synge og danse og afbryde mest med samtale med en fuldstændig malplaceret sang eller sådan noget lignende. Men det er svært at komme videre som kunstner. Der er nemlig rigtig gode penge i de glade stjerner og sange. Og det er ikke kun film og ugeblade, der skal sælges.
Nye elektriske artikler og billige kunststoffer bliver masseproduceret. Reklamemændene opdager, at det er de kendte personer, der sælger varen bedst. Hvis man vil synge og jinge, må man rage sin knop, man må fjerne hver stup, og den skarpeste klinge er gænge, så det skidt med din pop-dop-dop. Reklamefilm er efterhånden blevet små underholdende handlingsfilm med store stjerner. Reklamefilm er velbetalt, og de færreste skuespillere har fine fornemmelser over for dem. Heller ikke Liva, der har kronisk hul i lommerne. Tag din oma margarine frem, uden den er hjemmet intet hjem. Tænd først brænden og smør, som panden steg med fønder med klem. Denne reklamefilm bliver vist rundt om i landet ved såkaldt husmoderforestillinger. Liva selv er bestemt ikke den husmoderlige type. Det forhindrer hende ikke i at besynge margarinen som et vidundermiddel for den danske kvinde. Blot hun oma margarine bruger, har hun held med alt ved sit komfur. I sit køkken hun skaber lykken med sin køkkenkultur. Reklamernes glade køkkenkultur står i skærende kontrast til den hverdag, mange kvinder har i 30'erne. De må forsørge familien under krisen, hvor mændene er arbejdsløse. Samtidig er husassistenter en uddøende race. Alligevel fastholdes idealet om den opvartende og husmoderlige kvinde. 20'ernes spirende kvindefrigørelse bremses brat af krisen. Kjoler og hår bliver længere. Det ældgamle kønsrollemønster pusses af. Jungen und Mädel haben den Bauern bei der Bestellung der Felder und der Einbringung der Ernte tatkräftig geholfen. Samtidig blæser der ideologiske vinde over landet fra Tyskland. Her lever den stærke mand og den dydige kvinde i bedste velgående. Raske blonde kvinder, høje flotte mænd. Ingen der gør oprør og ingen der slår igen. Nøjer, vi kan skumle lidt, skyde lidt, giftig pil. Heldigvis de fleste slagsmål ender med et smil. Vores egen stærke leder, statsminister Stauning, bekymrer sig mere om den økonomiske krise end om Hitler. I gaderne marcherer konservativ ungdom. De slår på tromme for gode gamle dyder, men paraderne og uniformerne minder mistænkeligt om dem i Nazi-Tyskland. Det skaber enkelte moddemonstrationer arrangeret af Venstrefløjen og Socialdemokratisk Ungdom. Alligevel er det som om de fleste danskere prøver at fortrænge nutiden og genopleve fortiden. Vi drømmer om et Danmark uberørt af kriser og internationale problemer. Om en danskhed fra før verden gik at lave, hvor alt var overskueligt og uskyldigt. Hun har glade øjne og en frejdig mund. Morten Kork har udgivet bøger siden århundredeskiftet. Hans litterære idéer vækker genklang i tiden. Morten Kork er indædt modstander af de nymodens strømninger, som han mener kultureliten pådutter folket. Og selvom han i 1936 bliver ridder af Dannebrog, ja, så er kultureliten i hvert fald heller ikke særlig glad for ham. Morten Kork lukrerer efter deres mening på den jævne danskers længsel efter et sødsuppe Danmark, der ikke eksisterer mere, hvis det nogensinde har eksisteret. Hans bøger er ulideligt nostalgiske og småborgerlige, lyder kritikken. At verden er blevet skinfordærvet nu, det har den ikke været før. Der var det moderne, at man vedkendte sig sine blide og gode følelser. Nu skal man skjule dem. Nu er det bløjagtigt at sige, at man er god og venlig og vil være mild. Nu er det søsuppe. Nu er det Morten Kork, skal sige den slags ting. Morten Kork og tidens andre trivialforfattere får dog en hel masse danskere til at læse bøger i en tid, hvor et nyt apparat har invaderet stuerne. Hver gang et nyt massemedie dukker op, er der bekymring og kritik i kølvandet. Også radioen møder voldsom modstand. Man er bange for, at den gode gamle finkultur vil forsvinde. Du lytter til lækkerens tur.
Radioen har en enorm folkelig gennemslagskraft. Man forsøger at præge repertoiret i retning af det oplysende og opdragende. Glade toner og radioballer er det mest populære, men det er oplæsninger og foredrag, der dominerer fladen. Enkelte radiopionerer prøver dog at udnytte mediets muligheder. Står igen i det lille gravkammer under midtergangen i Forvejle Kirke. Radioen kan være på pletten. Det bliver fuldt udnyttet af reporteren Axel Dallerup, der fra 1931 sender hørebilleder fra dagliglivet. I begyndelsen var indbyggerne herude måske lidt skeptiske ved den store invasion, og så lidt sarkastisk, som det er befolkningens vane her på alle de fremmede. Men i årenes løb er forståelsen vokset imellem befolkningen og københavnerne, som landliggerne hedder under et, selvom mange af dem vel nok er på Holbæk. Zum Feiern der ersten Olympiade neuer Zeitrechnung. I 1936 kan man for første gang høre den stemme, som bliver samlingspunktet for de danske radiolyttere i årtier. De olympiske lege i Tyskland i 1936 er for mange den begivenhed, der for alvor markerer Hitlers betydning. For de fleste danskere er det nu ikke den nazistiske selviscenesættelse og magtdemonstration, der gør størst indtryk. Det er Gunnar Hansen og svømmepigerne Ragnhild og lille henrivende Inge, der overskygger alt. Med et får vi danskere tre nye helte, svømmepigerne og Gunnar. Hvad synes svømme? Ja, jeg spikede jo og kommenterede jo alt det, jeg kunne, og kaldte hende for lille henrivende Inge, og der var ikke det, jeg sagde om hende. Det er da klart, at der blev digtet vers og skrevet musik og alt muligt om hende. Inge har betydelig hårdere konkurrence. Forløbet har hun dog klaret sig. Her vinder hun efter hård kamp. Så har vi en række billeder og vist dem, hvordan vores to mest berømte svømmepiger, Ragnhild og Inge, er i deres privatliv, og hvordan de dyrker den træning, der har givet dem så mange glimrende resultater. Gunnar Hansen er måske ikke den mest livlige skærmtrol, men foran mikrofonen kommer der liv i stemmen. Det er her, han lever op til sit nye mellemnavn, Nu. Nå, nu kommer det. For at se konkurrencen. Man skal holde hjertet med. Har man ikke hjertet med, skal man lade være at arbejde med noget, der hedder radio og fjernsyn. For den lille mikrofon der, den afslører, om det, man siger, er noget, man føler, og ikke det er noget kunstigt og noget anstrengt, noget, der er skrevet op. Men det afslører den mikrofon. Gunnar nu laver folkelig radio, ikke fin kulturel radio. Alle folk på gaden synger Gunnars ord. Nu sidder den i målet. Der bliver råbt og skrålet. Gunnar, han er god. Og Gunnar nus lyttere er folk som disse. Her er en sang om en mand, der hed Larsen. En ny type danskere er dukket op, og der bliver flere og flere af dem. Det er de små Larsner, flipproletarerne, som arbejder i den hastigt voksende offentlige sektor. Deres værdier og vaner smitter ikke kun af på radioens indhold. Pludselig myldrer det med små mænd på revyscener og i filmen. For dem der store og tæve dem der små. Mere end nogen anden er det Osvald Helmut, der giver typen liv på scenerne. Ligesom Liva Weel er Helmut en eminent visefortolker, der for alvor træder i karakter og bliver stjerne i 30'erne. Så er det ølhunden, der klammer, så er det bajerens time, min ven. Og ligesom Gunnar nu har Helmut den dybeste respekt for sit publikum. Ja. Man skal nemlig være i godt humør, når man kommer ned på scenen. Man skal være afslappet. Folk, de har betalt for at more sig. Og så kan det ikke nytte noget, når man kommer ind og er nervøs. Man skal være afslappet, og man skal give alt det, man kan for publikum. Helmut kender og holder af den lille mand. En lang række tekstforfattere udnytter netop det potentiale i 30'erne. Når byen derinde får lysene på, og arbejdsdagen så småt går i stå, og folk ruller hjem efter dagen, der gik, butiksfolk, kontorfolk, og dem på fabrik. Så er jeg med sådan omkring klokken 5. Jeg kører altid en omvej, før jeg tager hjem.
kører mig en tur langs med havnen. Jeg må ned og se, hvad der sker. Jeg kan ikke forklare nøjagtigt, hvorfor. Det er sådan bare... Ja, gud, så. Det er sådan en slags endeklemt længsel. Ligesom en, der har siddet i fængsel og pludselig mærker, at nu er han fri. Sådan har jeg det altid, når dagen er forbi. Men tager vi en anden af aviserne? Og en af dem, alle kender. Ja, for eksempel hen om hjørnet. Nemlig? Ja, det var nu ejendommeligt, for den vil jeg nu gøre særdeles meget ud af. Og, men for at finde denne mand, så må jeg jo se mig lidt omkring. For man ser jo ikke altid, når man sidder ganske normalt på en restaurant og kigger folk ud. Så siger jeg mig, at vi går ud i marken sammen med min svoger, og vi gik ned i en café i Istedgade, og der sad der en mand. Og jeg spurgte mig, kan han have en pilsner? Og det ville han gerne. Så sagde jeg, hvor bor de? Ja, han boede inde i baggården. Han havde toværelses lejlighed. Han var ugift. Så sagde han, hvorfor sidder de ikke oppe der og drikker en lille pilsner? Det kan det lige så godt gøre. Nej, jeg må sgu ned i atmosfæren, sagde han så. Det er da klart. Jeg kan ikke tænke mig at sidde på anden sal og drikke bare med dem selv. Det er der ingen mennesker, der gør. Og så fortalte han en hel del om sit liv. Og der fik jeg så... typen hen om hjørnet i kælderen. Du havde teksten? Jeg havde teksten, ja. Du var ganske simpelt ude for at gøre studier og ja, finde den. Finde manden. Han var en sød mand. Men han skulle altså ned i atmosfæren, som han sagde. Underlig. Sådan som folk, de kan rende og sukke og gise. De ved med, sikke tiger, hvordan skal det ende, og så vi og hist op og herned. Livet skulle så fattig på glæder, bare man kender de rigtige steder. Jeg klager ikke, nej. Der er sgu sol nok til mig, hen om hjørnet, ned i kælderen. Den er vel nok i top. Helmut er med til at starte en ny revy op i København. Cirkusrevyen er en af mange revyer til og om københavnere. Det er nemlig kun i storbyen, at revyerne kan klare sig i konkurrence med biograferne og radioen. I provinsen lukker den ene revy efter den anden. På landet er det kun i sommerhusområderne, at man kan tjene penge på den slags underholdning. Nu kommer jeg til at drømme om Hornbæk hele natten. Stilommer er en af de driftige underholdningsfolk, der udnytter, at vi danskere i slutningen af 30'erne får længere ferier og weekender. På mondæne badesteder som i Hornbæk slapper vi af og forkæler os selv, også med god underholdning om aftenen. Det var jo dengang, sådan en vise med en god tekst. Det var nok til at trække en helt revy. Og jeg tror, jeg tager brillerne på, og så skal vi lige synge den, du komponerede med tekst af Mogens Dam. Ja. Til Hornbæk-revyen 35. For den hed... Luften var 15, og vandet var 16, og pigen var 17,5. Solen var fremme, og skæbnen var ude, og far her var lod, der faldt. Ungkald, det var jeg med ære, men det skulle ikke så være. Nu husker jeg ikke, men har jeg fortalt dem, at pigen var 17,5. Stig Lommer ved, hvad der skal til oven på en hård dag på stranden. Stig Lommer flytter sin dristige og moderne revy ind til København. Det sker på et tidspunkt, hvor rebet strammes om underholdningsbranchen. Revyfolk har længe stået skoleret for den danske teatercensor Norman. Men Norman er en ren engel ved siden af de tyskere, der i 1940 besætter Danmark. De binder os på mund og hånd. Man binder os på mund og hånd. Men man kan ikke binde ånd. Alle er nødt til at være meget opfindsomme. Det er lidt sløjt med benzinen for tiden. De populære cykeldrosjer bruges mere og mere. En indre fæstning hævn.
Overalt graves i disse dage beskyttelsesrum. Også den gamle Tivoli-have har måttet lægge jord til sikkerhedsforanstaltningerne. Nationalismen blomstrer op. Vi mødes til alsang i hele landet. Militærkoncerter trækker 10.000 vis til. Også på revyerne blomstrer danskheden og opfindsomheden. Her kæmper man mod censur og restriktioner. Fra 1941 skærpes teatercensuren afgørende. I 1943 overtager tyskerne den fulde kontrol. For mange af revyens folk bliver det en udfordring at drille tyskerne på så raffineret en måde, at de ikke opdager det. Stillommer laver morgenrevyer på grund af mørklægningen. Folk strømmer til klokken 7 om morgenen for at nynne med på underfundige viser med tvetydige budskaber. Vi skal som en ikke være bange. Vi skal nok finde ud af de berømte bud og sende om paradiset lange. Bukter sig grim og fæl, katten får en hurtig hæl, for vi er kammer med solen. Glæste den med himlen blå. Om en verden gik i fisk, vi begynder på en frisk. Det er en god idé at leve på. Arbejderbladet blev forbudt. Af Arbejderbladets aske opstod land og folk. Medierne får mundkurv på. En række illegale aviser og engelsk radio er de eneste reelle informationskilder. Her er London. Vi bringer en særmelding, der lyder. Astronomen taler i telefon. Bogstaveligt talt rykker tyskerne ind i den danske radio. Men de danske radiofolk udtrykker sig på andre måder. Vi snakker jo ikke helst om besættelsestiden. Men jamen, det er da rigtigt, at... Ja. Jeg ved, du ledede faktisk en hel masse illegale filmoptagelser. Jeg ledede det, men var med til det i hvert fald. Lige fra den allerførste færd, da tyskerne besatte landet, der at filme, hvad de foretog sig så, som det var muligt at gøre. Og det gjorde vi altså. Det var en farlig sag, ikke? Det var en farlig sag. Og det gik også galt. Det der at tage et kamera frem, og alle folk kiggede, når noget begyndte at snore, ikke sandt? Hvad er nu det for noget? Og der kan jo kunne være landsforrædere imellem dem, der stod omkring en, så det var nok en farlig situation. Det kostede en måned i Vestre fængsel. Ja, det omkring. Men det gik jo. I biograferne forsvinder alle amerikanske og engelske film. I stedet tvinges biograferne til at vise ægte tyske spillefilm og ugerevyer. Danske spillefilm er dog stadig tilladte. Og den dominerende genre er de lyse og lette komedier, stadig med Margarit Viby som trækplaster. Margarit Viby har skabt sig en karriere i Sverige. Modsat andre, der i al hast og hemmelighed må flygte over sundet, kan Viby helt til 1944 frit rejse over grænserne. I 1942 får hun en enestående mulighed for at arbejde sammen med dansk teaterlivs største skuespiller, Poul Reumert. For jeg holder så forfærdeligt meget af ham. Gør det virkelig? Ja. Nej! Kæreste lille frøken Holm. Den brede folkekære filmheldinde og den tunge, seriøse teaterlegende har den dybeste respekt for hinanden. Reumert ser, at det, Margarite kan, er lige så svært som det, han kan. Se, kære Margarite Viby, de er af himlen blevet begabet med et geni, der både menneskeligt og kunstnerisk har særlige udtryk. Og udtryk, vi ikke mere er vant til. En blufærdighed i alt, hvad de foretager den på scenen. Selv når det går vildt og lystigt til, er der altid denne blufærdighed, som er så velgørende og vidunderlig i kunst og navnlig i vore dage. Ja,
Det sagde han altså. Marguerite er stadig et lyspunkt i en barsk tid, men det bliver sværere og sværere at flygte fra mørket. Familierne rotter sig sammen i stuerne og kaster sig grådigt over underholdningslitteraturen. Her lever vi vores værste frygt ud. Kriminalromaner og mordgåder er enormt populære i krigens sidste år. Hårdkogte detektiver, mørke storbyer, voldsomme forbrydelser passer perfekt til den dystre stemning. Den amerikanske tegneseriehelt Superman kommer til Danmark i 1940. Han bliver hurtigt forbudt af tyskerne, men lever videre illegalt. Det er som om vi oven på 30'ernes hang til hygge og solskin har brug for at svælge i overnaturlige kræfter, superhelte og gys. I 1944 er der premiere på filmen Mordets Melodi, instrueret af Bodil Ibsen. Det er en af en række dystre danske kriminalfilm, inspireret af den amerikanske film noir-genre. Mordets Melodi er underholdning på højt niveau. Den handler om drifter og besættelse. De mørke billeder, som emmer af uhygge, appellerer til de krigstrætte og desillusionerede danskere. Sonja, sært med det navn, hvor jeg indtraf på det, så skyllede det som ild igennem mig. Og så den aften, jeg så det på ruden hos Maskandisersken. Du havde lige jaget mig bort. Det lyste som lur. Og pludselig så var det i min hjerne allesammen. Underligt forresten med sådan en hjerne. Alle de fibre og væv, og så et sted, der ligger der noget og gløder. Jeg ved det. Jeg har mærket det. Her. Små gløder, der breder sig og brænder det hele til ask. Ja. Samme aften som premieren på Mordets Melodi sprænges filmselskaberne ASA, Palladium og Nordisk Film i luften. Tyskerne og deres danske håndlangere begår flere og flere voldshandlinger og straffeaktioner. Også restauranter, forlystelsessteder og tivoli lægges i ruiner. Besættelsesmagten ved, at det gælder om at udelukke folk fra underholdning. Marguerite Vibys filmkarriere stopper i 1940'erne. Hun danser og synger dog løs på revyscenerne helt op til 80'erne. Viby bliver gift 5 gange, men lever som enke i mange år til sin død i 2001. Datteren Susse Wold er i dag en anerkendt og seriøs skuespiller. Gunnar Nu Hansen laver radio og tv helt til sin død i 1993. Han dækker alle væsentlige sportsbegivenheder i over et halvt århundrede. I København er en plads opkaldt efter den legendariske sportskommentator. Osvald Helmuth bliver en bedre og bedre visesanger med årene. Sideløbende fejrer han triumfer på film. Han dør i 1966. Sønnen Fritz Helmuth arbejder som skuespiller til sin død i 2004.